Rollen den Gang. Warte, ich ging das gleich mehr. Das heißt, Tom hat es. Hvad siger I? Når I langt i år? Ja, altså 100%. Vi når til næste runde. Vi når i hvert fald til næste runde, ja. I har vundet en kamp. Ja. Over hvem? Det var mod Jyderup. Ja. Og de var også til at tale med. Ja, ja, ja. De var, vi var meget lige hold, og meget lige. Vi var begge til halv, der spillede halv, der ikke spillede til vores hold. Så. Og det var anføreren, der udtalte sig. Ja, det var anføreren. Ja. Ja. Det var fucking god.